Rita har i dag samlet os her til det her familiemøde, fordi at hun gerne vil fortælle os om en glædelig nyhed. Har I slået op? Nej, ikke i dag. Rita, hvad med at du bare fortæller, hvad der er sket? Jeg er blevet bollet tyk. Ej, er det rigtigt? Har du bollet med en, der er tyk? Morten er ikke tyk. Han ser bare sådan ud. Skal jeg være far? Oh my god, har du været meget utro, Morten? Hvad? Nej. Morten, ti stille. Du ødelægger mit moment. Hvor lang tid har du været gravid? Morten, hvornår var det nu, jeg var nede ved burgerbaren og få boller i karry? Der har jeg da ikke været med. Og jeg troede ikke, du kunne lide boller i karry. Det var nok også mere boller i pølse. Rita, er jeg overhovedet faren? Nej, men bare rolig. Brian har fået job i Kina-grillen, og der gider jeg slet ikke at spise. Ej, Brian, han er bare mega lækker. Jeg har været der. Det er da godt nok. Så kommer mit barnebarn ikke til at være grim. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige til det her. Du kunne sgu da sige tillykke, Morten. Du kommer nok også selv fra burgerbaren. Hvad? Så forstår jeg sgu bedre, hvorfor du er så grim, Morten. Hej, og tak fordi du så den her video. Hvis du godt kunne lide videoen, vil jeg blive mega glad, hvis du lige vil give videoen et lille bitte like. Det vil betyde rigtig meget for mig. Det vil være rigtig lang tid siden, at jeg har lavet den her familiemødeserie noget. Nogle af jer kan huske, andre kan sikkert ikke. Whatever. Jeg håber, du kunne lide videoen alligevel. Husk at subscribe og kommentere og se en anden video. Og have det rigtig godt. Hej.